Det, vi skal tale om nu her i dag, det er, hvordan gør vi egentlig vores hund renlig? Altså, hvordan gør vi egentlig vores lille valp renlig? Ofte så tager det kun 2 dage, men det kan tage op til en uge. Ofte tager det kun 2 dage. Det kommer an på, hvor ihærdig du er, og hvor dygtig du er. Altså, ihærdig at blive ved kontinuerligt at gøre det rigtige. Nå, men renlighed. Hvordan gør man dem egentlig renlig? Der er egentlig en 3-4 ting, du bare lige skal huske lynhurtigt. Og når jeg siger 3-4 ting, så er det fordi den ene den ligner hinanden. Når din hund den har sovet, så skal den tisse. Hver gang. Og den tager mange nap i løbet af dagen. Når din hund har sovet, så skal den ud at tisse. Når din hund har